Johannes Petersen. Må jeg ikke starte med at sige, at det, der er opgaven her nu, det er selvfølgelig at skabe arbejdspladser. Og det skal altså både være arbejdspladser i det offentlige, så vi for eksempel kan lidt oftere få besøg af hjemmehjælperne, og så de, der arbejder i ældreplejen, kan løbe lidt mindre stærkt, for de kan faktisk ikke holde til at løbe så stærkt, som de løber i dag. Og så skal det være grønne arbejdspladser. Og jeg ved godt, at I ikke kan lide at snakke om det der klima mere, men problemerne er der stadig. Også selvom man gør sådan her eller sådan her. Desværre, det ville være fedt, hvis de var forsvundet. Så vil jeg gerne sige, jeg tror ikke, det er nogen hemmelighed, at jeg ikke vil med de der 12 minutter. Men jeg må samtidig sige, altså, der er ikke mere trylle-trylle-penge over de 12 minutter, end alle de mange, mange milliarder, som Lars Løkke mener, han kan få ind på at afskaffe efterløn, uden at fortælle de mange mennesker, hvor de så skal arbejde hen, hvor skal arbejdspladserne komme fra. Og i virkeligheden, Lars Løkke, så kunne jeg godt tænke mig til at sige til dig, at det er jo altså dig, der er statsminister i Danmark. Og jeg synes, det er sådan lidt useriøst, at du nu har brugt 3 uger på at fortælle Helle Thorning, at du er uenig. Det kommer nok ikke som chok for nogen, at du ikke er enig med Socialdemokraternes politik. Jeg synes faktisk, du skulle bruge de her sidste par dage på at fortælle de omkring 200.000 mennesker, der mangler en arbejdsplads. Omkring 20.000, som står til at ryge ud af dagpengesystemet til sommer på grund af jeres dagpengeforringelser. Omkring 10.000 unge, der mangler en praktikplads. Hvad du vil gøre for at løse det problem, i stedet for kun at snakke om, hvad Helle vil. Men det vil jeg meget gerne.